Du lytter til Samtaler om stress, podcasten, der tager dig hele vejen rundt om stress. Jeg opsøger både faglige eksperter og den personlige historie. Her får du kvalificeret oplysning om stress og nye perspektiver på samfund og individ. Og mit navn, det er Linda Clod Præstholm. Når jeg ikke laver podcast, arbejder jeg som stressbehandler. Velkommen til Samtaler om stress. I dag, der sidder jeg over for Ulla Rung-Vikke. Velkommen til, Ulla. Tak. Og jeg er utrolig glad for, at du sidder over for mig i dag. Jeg har gerne vil tale med dig længe. Og så har jeg også haft din bog liggende på mit natbord i, det indrømmer jeg, over et år, snart halvandet år. Og det er fordi, alle der kender mig, de ved, at jeg læser rigtig, rigtig mange bøger. Men din bog, det er noget andet, end jeg nogensinde har prøvet. Så når jeg læser den, så er det som om, der er noget, der går helt ind i mit nervesystem og bliver repareret på et meget, meget fint niveau. Så jeg kan læse 3-4 sider ad gangen, og så er det som om, så skal jeg fordøje det i flere dage. Så, det er dejligt, ja. At du siger det. Det er sådan, det er skrevet. Ja, det kan man godt. Det er skrevet ind i en eller anden form for forbindelse eller kontakt. Ja. Jeg får ikke gåse ud. Dejligt. Ja. Tak for det. Mm. Så men, kunne du tænke dig at præsentere dig selv, så kan du sige det, du synes, der er vigtigt. Så der er sådan to linjer. Der er en linje, der hedder, at jeg fagligt er gammel stod med i en del år, så jeg læste medicin. Og samtidig med, at jeg gjorde det, så lavede jeg en masse med kroppen. Jeg lavede en masse rolfing og en masse massage. Og jeg kan ikke sige, hvorfor jeg gjorde det. Jeg har bare været dybt optaget af kroppen altid. Og så skiftede jeg fra medicin til psykologi, og fortsatte for at kunne på en måde holde de hovedfag ud. Det er jo et fantastisk universitet, vi har, men det er meget teoretisk, det der foregår. Mm. Så for på en måde at holde mig levende, kan jeg se bagefter, så bliver jeg ved med at gøre en masse med kroppen. Så det har været den flod, jeg har stået i. Det har været, at min krop har sagt mig hele tiden, her, gå lige der, gør lige det, Ulla, eller... Og så har jeg samtidig tilegnet mig en masse teori, som ligger som et bagtæppe i dag. Så da jeg så blev færdig som psykolog, så skulle jeg jo finde et sted, hvor det gav mening, det jeg kunne og vidste, og på en måde den flod, jeg stod i. Og der er ingen af de studier, har jo kroppen med. Mm. Hvilket jo er interessant i forhold til, at vi kan alle sammen kigge ud af de fysiske øjne og se, at vi har en krop, ikke? Ja. Men nej, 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 det findes ikke. Nej. Så jeg er blevet... Jeg er landet på den hylde, det der kaldes psykotraumatologi, eller der hvor vi arbejder med det traumatiske, og hvordan det traumatiske udtrykker sig. Mm-hmm. Og det var det sted, hvor jeg bedst kunne finde det medicinske, og det psykologiske, og det kropslige, og det vævsmæssige bundet sammen. Og det har jeg gjort i 35 år nu. Wow. Og laver alle mulige ting, som den flod på en måde inviterer mig ind i. Så det kan være børn, det kan være, jeg har lige været på et demensplejehjem, det kan være ting, der er sket for 50 år siden, det kan være, jeg bliver kaldt ud til nylige ting. Så jeg spænder vidt i den flod, der hele tiden handler om, hvordan omsætter vi i kroppen det, der foregår. Ja. Og hvor risikerer vi, at det bliver siddende, og hvor forløser det sig, eller forandrer sig, og er i bevægelse, og hvor er det ikke. Ja. Sådan så... Nu har jeg en del veninder, der er læger, så de vil nok protestere, når du siger, at kroppen ikke er med på medicinstudiet. Mm. Så yeah. hvad er det lige, du mener med det? At kroppen er meget med på medicinstudiet, men som en teoretisk ting. Mm-hmm. Og som en dyb, præcis, fantastisk viden, men en generel viden. Mm-hmm. Så hvis man kunne sige, at det, der mangler på medicinstudiet, det er på en måde den flod, som er kroppen for mig, som vil være, at min krop vil producere proteinstoffer og enzymstoffer anderledes, end din krop gør. Ja. Og den vil også være afhængig af, hvordan du har haft det som embryologi. Kroppen starter jo derindefra sammen med mor, ikke? I jo. Selskab med eventuelt med far. Og derindefra, der danner den sig. Og der husker den noget, som er fuldstændig uden ord. Og det vil være min... Ullas krop vil være helt anderledes end din krop, og det er der ikke, det er der slet ikke kreativitet nok til på universitetet. Nej.
Og det er stadigvæk en spaltning, der hedder, vi regner ikke med, at stress kan være en udløsende faktor for mange af de ting, der sker. Mm. Det gør vi jo i vores fag, ikke? Vi siger jo alligevel, du har symptomer, hvad skete der for et år siden og to år siden, og så passer det som regel, ikke? Så jo. Der er sket noget voldsomt. Ja. Men der er stadigvæk ikke den opmærksomhed, der hedder, ved stress, meget mere kortisol, meget mere noradrenalin. Hvad gør det ved lige præcis den her krop? Og hvor længe har det varet? Og hvorfor bliver det ikke bedre? Ja. Så på en måde er det et meget godt billede, det du beskriver, at vi går også til det i krisepsykologien, går vi til det fra hovedet, hvilket er en stor faktor, vigtig faktor. Vi har bare ikke strømmen med, vi har ikke kroppen med indefra. Mm. Ja, og det er jo noget af det, som jeg godt kunne tænke mig at tale med dig om. Så vi skal tale om skam. Og det har vi aftalt. Det har vi aftalt. Stress og skam. Stress og skam. Mm. Og det, som jeg oplever, det jeg selv har oplevet, det var, at jeg skammede mig rigtig meget, da jeg gik ned med stress. Og senere, der har jeg så klienter i behandling her, og der kan jeg se, at det var ikke noget, kun noget, der skete for mig. Det sker for de fleste. Mm. En eller anden form for skam. Man bliver flov. Altså der er sådan en helt bølge af følelser, der følger med skam. Mm. Som at jeg ikke er god nok, og hvorfor kan jeg ikke klare det, og jeg bliver nok aldrig god igen. Hvorfor kan de andre klare det, når jeg ikke kan, og sådan nogle ting. Mm. Så jeg kunne godt tænke mig at tale med dig om sammenhængen mellem stress og skam, og hvad der er for en sammenhæng. Måske er der flere sammenhæng. Det tror jeg. Ja. Jeg tror, der er nogle sammenhæng, vi slet ikke har opdaget nu. Så om 5 år, hvis vi havde den her samtale, så ville vi snakke om det på den anden led. Mm-hmm. Fordi skam, synes jeg, er blevet sådan en ting, som for 15 år siden, når jeg snakkede med folk om skam, så kiggede de ofte på mig og sagde helt alvorligt, jeg har ingen skam, Ulla. Det er spændende, det du snakker om. Det vedrører ikke mig. Mm. Og så vidste det sig, at de var fuld af skam. Men at skammen boede i deres krop som en tavs vidne om noget, som aldrig blev sådan en erkendt følelse. Man kunne godt blive lidt flov eller lidt pinlig. Men graden af, hvor stor skam kan være, og hvor meget den kan holde os tilbage, den er ofte ikke særlig erkendt hos folk. Mm-hmm. Og det har fået mig til at begynde at blive ved med at undersøge det der med, hvordan ser skam ud, og hvor tidlig er skam i virkeligheden. Og jeg tror, en af vinklerne i det, det er, at vi for tusindvis af år siden organiserede os ind i at være sociale væsener. Så vi har dybt medfødt i os, at vores overlevelse afhænger af, at vi er en del af en flok. Vores overlevelse afhænger af, at vi er sammen med nogen andre om noget. Ja. Og det at gå ned med stress, og det at blive, nogen vil kalde det svag, nogen vil mærke, at det, der sker, når vi går ned med stress, det er, at vi måske længe har haft signaler om, jeg kan ikke blive ved med at tåle det her, jeg kan ikke holde det her ud. Og en dertil svarende kemi i vores binyrer, der siger, jeg hjælper dig med det, men prøv at høre, nu begynder jeg faktisk ikke at kunne mobilisere nok kemi til det, du gør. Mm. Og i det fald, når vi går ned med stress, hvordan så stress ser ud, om vi bliver depressiv eller ikke kan stå ud af sengen, om vi bliver overvældet, så er der jo foregået noget i et stykke tid, som at en slags sammenbrud. Ja. Og i det, der kommer vi til at kigge ud på andre mennesker, og så ser vi, de kan noget helt andet, end jeg kan. Mm. Jeg bliver jo på en måde hægtet bagud. Der er noget, jeg ikke kan længere. Så det er en kraftig faktor af, at jeg også inden i min biokemi, er blevet så udmattet, så jeg har ikke kræfter til at tage mig sammen længere. Mm. Så det er næsten som at stå på en perron og se et tog køre. Og jeg har ikke kræfter længere til at hoppe på toget. Ja. Det er en voldsom stor faktor. Det betyder virkelig noget indeni. Mm. Og den vil næsten af sig selv, uanset om man har skam med i sit bagage eller ej, så vil det kalde på skam. Fordi der vil være en forskel. Ja. Jeg vil blive anderledes end de andre. Og jeg er tydelig anderledes end de andre. Mm. Og måske er der også noget i, at det er derfor, jeg ikke har gået ned med stress noget før, fordi jeg vil ikke det her. Altså, jeg vil kunne klare mig at være ligesom de andre. Ja. Så når kollapset kommer, eller udmattelsen kommer,
så kommer der et kraftigt kontroltab, og der kommer noget uforudsigelighed. Mm-hmm. Og det er på en måde en gang til farligt, ikke? Ja, altså, meget. Jeg kan ikke regne med min krop længere. Jeg kan ikke regne med, at jeg bare kan gøre det, jeg plejer. Jeg er ikke den samme mere. Jeg kan kigge efter toget og ville ønske, at jeg kunne løbe efter det, men det kan jeg ikke. Mm. Så jeg er på en måde nødt til at genopfinde nogle værdier. Og det bliver rigtig svært, når jeg er stået af flokken på den måde. Ja. Og vores samfund er helt vildt dårligt til at håndtere det. Mm. Ja. Fordi man kunne også vente den om ting, hvis vi havde en samfund og nogle politikere og et sundhedssystem, som så det som sunde reaktioner, når vi går ned med stress. Ja. Ja. Altså, så det var ikke mig, der står på perronen og kigger efter toget. Det var mod toget, der kørte. Altså, ja. Der skulle, du ved, det var omvendt, ikke? Ja. Ja. Og i min forrige podcast, i min samtale med Rasmus Willi, der taler han også om, hvordan at vores samfundsstruktur nu er gået fra en måde, hvor vi kunne stille spørgsmålstegn ved at være kritisk over for det, der sker, til i dag, der bliver alting internaliseret. Så vi kan ikke få lov til at stille kritiske spørgsmål til, hvorfor vi skal arbejde så meget på arbejdet eller løbe så hurtigt. Hvis vi stiller spørgsmålstegn ved det, så vil det altid blive vendt ind mod personen selv. Så man siger, hvad kan du gøre, eller du må lære at leve med det, eller måske skulle du gå til noget, hvor du lærer at prioritere dine opgaver, eller på den måde. Ja. Det er den stil, der er på rigtig mange arbejdspladser i dag. Og så vil det passe til mit billede af, at toget er på en måde kørt, ikke? Ja. Jeg står der på perronen, og jeg har ikke særlig mange kræfter, fordi der er foregået en masse, før jeg er nået hertil. Ja. Så jeg er på en måde udmattet. Ja. Og så beder du mig om at gøre noget, hvor jeg skal kom tilbage, altså det kan jeg næsten ikke. Nej. Så presset bliver enormt stort, også på mit nervesystem. Ja. Og på mit skamnervesystem. Mm. Så jeg kan både skamme mig over, at jeg ikke længere er en del af flokken, og toget er kørt. Og så, som vi to snakkede om før, kan der også være skam i mig i forvejen, mm. som ligger længere inde, som så gør, at det næsten bliver en dobbelt ting inde i mig. Ikke? Mm. Hvad er et skamnervesystem så? En skamnervesystem er en formodning om, at skam kunne være noget, der starter næsten før vi har følelser. Okay. Som er sådan en, hvis vi tænker det som lakridstrådet indeni, så er der nogle lakridstråde, som ligger allerede, når vi bliver dannet sammen med mor. Mm-hmm. Og de lakridstråde, de varetager, at når noget bliver ubehageligt for mig helt derinde, så stivner jeg lidt. Den lakridstråd, den stivner. Mm. Og den bliver lidt stille. Og når jeg så bliver født og begynder at kravle gå, så bliver den måde, skam bliver organiseret på i mig, det bliver samme eller krigstråd. Så på en måde har vi sådan, måske også medfødt, den kvalitet, at vi kan stoppe op, vi kan blive flove, vi kan trække vores vejr lidt, vi kan nyorientere os i stedet for det, vi havde i gang med. Og derved kan vi blive bedre til måske at socialisere os, og vi kan også blive bedre til fysisk at stoppe. Jeg skal kunne råbe efter mit barn, der er på vej over gaden. Stop! Mm. Og så skal der være noget inde i den lakridstråd, der trækker så meget i sturen, så at mit barn stopper. Stop, ja. Ja. Mm. Så vi har sådan nogle spontane, instinkte lakridstråde, som er designet til at få mig til at passe i flokken. Mm-hmm. Fordi en stor del af min overlevelse afhænger af det. Og så er det der, hvor at nogle af de historier går galt. Mm-hmm. Hvor måden mor og mig er sammen på, bliver sådan noget tavst, lidt straffende. Mor lukker lidt og vender siden til, og det går hurtigt op for mig, selvom jeg kun er 2 år, og jeg må have gjort noget. Det er ikke en tanke, det er en kropsfornemmelse. Jeg må have gjort noget, som afstedkommer så meget ubehag. Ja, fordi det hele har trukket sig sammen. Det har trukket sig sammen. Automatisk. Ja, altså ja. Man kan sige, mor, jeg har gjort noget, mor bryder sig ikke om det, men hun har måske ikke fået lov at udtrykke den slags ting tydeligt nok, så det hun gør, det er, at hun gør det ordløst, og hun skammer mig ud uden ord. Mm. Så hun kapper kontakten og forbindelsen til mig for et øjeblik. Ja. Der er jeg lille. Prøv at huske, kan du forestille dig, hvordan det er at være? Man når jo ikke engang lidt over knæet. Mm. Og der er en kæmpe krop, som jeg er afhængig af. Ja. Et kæmpe voksen, ikke? Jo. Den voksen har helt uden at tænke over det, trukket sig tilbage, har trukket kærligheden og varmen og fibrene og kropsligheden tilbage. Det ubehag, det bliver jo ekstremt stort i mig. Ja. Men jeg kan ikke forstå, hvorfor. Andet end, at det må være fordi,
jeg har gjort noget. Ja. Så jeg lærer ret hurtigt, selvom jeg måske ikke engang særlig meget har særlig meget nuanceret sprog, så lærer jeg mig at lade være med at gå derhen igen. Mm. Jeg lærer mig at tilpasse mig noget, fordi det der enorme ubehag og kontakttab, det skal jeg ikke opdage igen. Mm. Ja, og fordi det, så kommer du uden for flokken, kan man sige, ja, når kontakttabet sker. Det er så farligt. Ja. Det er både farligt for mig som lille trold, der ikke engang når op til mors lår, og det er farligt for os i det hele taget som sociale væsener. Ja. At jeg skal ligge uden for flokken. Jeg skal blive ved med at have kontakt i en eller anden grad. Ja. Så det er sådan dybe spor. Det er dybe spor, som nemt får sat, ligesom en guitarstreng, får klinget noget inde i mig, der hedder, hov, nu har du gang i noget, som du risikerer bliver til et kærlighedstab, eller kropstab, eller kontakttab. Mm. Og den tråd, ikke? Jeg siger lige færdig. Ja. Den tråd, eller kris der. Hvis nu jeg har den i mig, og jeg ved ikke, jeg har den, men den har levet og været i min krop, min tidlige tilknytning med min mor og min far. Mm. Når jeg så oplever noget, jeg ikke bryder mig om senere hen, så kunne der godt være en risiko for, at jeg går for langt. Eller at jeg ikke får gjort noget med det, fordi i forvejen ligger der den der lakridstråd, der hedder, jeg har ikke ret til, eller jeg skal ikke vise mig her. Eller jeg kan overhovedet ikke regne med, at der er nogen, der hjælper mig her. Mm. Eller i virkeligheden, at det her er min egen skyld. Mm. Det er min egen skyld, jeg sidder den her suppedag, så jeg skal på en måde bare holde det her ud. Fordi jeg fortjener ikke, at nogen hjælper mig. Mm. Så det er der, hvor skam næsten bliver sådan en del, hvis man strikker et strikketøj. Ikke? Ja. Så er skammen nogle af de tråde, der er i strikketøjet, og de kan så nemt aktiveres. Mm. Det behøver ikke at være noget, man kan huske. Det kan også være noget, som ligger i en ubevidst, eller hvad? Ja. Ja. Så hvis jeg nu har i min skam, en af forløberne til min skam, det er en afvisning. Ja. Mor gør noget med sin krop og sine øjne. Så bliver jeg rigtig god til at lægge mærke til, hvornår jeg bliver afvist. Ja. Og det sker helt automatisk, fordi på en måde er der et socialt nervesystem, som er optaget af, overlever jeg det her følelsesmæssigt eller ej. Ja. Så jeg bliver toptunet i at lægge mærke til løftet øjenbryn, stemmelejer, der forandrer sig, kroppe, der er vendt mod mig eller fra mig. Mm. Altså, så det bliver på en måde et helt andet niveau af orientering. Ja. En skamorientering eller en kropsorientering. Og du ser rigtig meget børn gøre det med deres forældre i familier. At det er kropsligt, næsten som sådan et spejl, de orienterer sig. Ja. Far begynder at hæve stemmen lidt, så ved søn godt, at det her betyder, lige om lidt kommer der noget raseri, og den raseri far har, det bliver sådan en skampåførelse på sønnen. Ikke? Ja. Så han ved godt, hvad han skal gøre. Han skal kravle tættere på og kravle op til far og begynder at æge ham på kinden. Ja. Og det koster kræfter. Ja. Hmm. Så det bor som strenge, det er et meget godt billede, du har af de der stivnede lakridstråde. Ja. Det bor som strenge i vores krop og i vores væv. Ja. Og det bliver sådan, vi orienterer os ind i relationer. Både tættere relationer, arbejdsrelationer, grupperelationer, fritidsrelationer, alle de der steder kommer jeg til at bære noget med mig, som også giver mig en følsomhed. Mm. Jeg vil ikke mærke til ting, som andre ikke lægger mærke til. Mm. Men jeg vil også være rigtig nem at påvirke til at gå i skam. Ja. Og til på en måde at komme til at sidde og ende med at tro, at det er mig, der er noget galt med. Ja. Det er mig, der er gået ned med stress. Jeg er det værst tænkelige på den her jord. Ja. Jeg fortjener ikke at få det bedre. Eller du ved, altså, der kan være alle de der næsten ordløse sætninger, der vender tilbage, der hedder, det er mig, der er noget galt med. Ja. Så vi snakker om to niveauer. Vi snakker om den skam, der kommer kollektivt, som er nuværende, ja, der hedder, jeg er stået af flokken, og jeg kigger på toget, der kører. Det giver mig skam. Og så er der den dybe, dybe skam, som tilhører min tidligste tilknytning. Mm. Og jeg tænker, det kan vel også være andet end, at mor eller far råber nej, eller de hæver stemmen. Det med at blive skubbet ud af flokken, kan jo også være et manglende nærvær, selvom man siger ja eller nej. Så det kan være også, ja, selvom der er noget, der ligner en kontakt, kan der være mangel på kontakt. Det er sandt. Det er sandt. Og det kan også, hvis jeg er åben nok, ikke, og lille nok, så bliver det jo også mig,
det er jo, den ender jo hos mig. Jeg er den, der er blødest af os to. Ja. Jeg er den mindste, og den, der er blødest af os to. Ja. Så trykket havner hos mig. Ja. Den kan jo også handle om, at morfar dør. I den periode, hvor jeg er halvandet år, så mor er i så dyb sorg i et år, så hun på en måde er stået helt af indeni. Mm. Så hun er der ikke. Og ja. Det, der skulle være foregået mellem mig og hende, hvor hun skal blive ved med bevægeligt og fortælle mig lidt om, hvordan gør man i den her flok? Hvordan bliver man sådan et flokdyr, som kan noget sammen med andre? Der er hun er så meget i sorg og tab, så hun er der ikke. Ja. Og det kan nemt komme til i følsomme nervesystemer og blive til, det er også min skyld. Ja. Det må være, der må være noget galt med mig, siden der ikke er kontakt. Ja. Der må være noget galt med mig, siden mor græder. Ja. Og det er jo ikke rationelt. Mm-mm. Men det er en del, en meget dyb del af tilknytningen. Så det er også derfor, vi har fat i unge, når vi ser, der er sket noget voldsomt. Ikke? Og vi ser dem, at pludselig begynder de at gøre meget mere rent, end de plejer. Mm. De er så villige til at købe ind. Og den, det er gået ud over, bliver jo glad og siger, mit barn er så sødt, eller han gør det så fint, eller han vil så gerne. Ja. Og på en måde er vi på vej ned ad en vej, vi slet ikke skal ned i. Ja. Så han er ved at tilpasse sig. Han er ved at sørge for, at det her, det skal gå godt. Og han på en måde, for at kunne det, så er han nødt til at spalte nogle af sine egne følelser fra. Mm. Så han bliver tilpasset på en måde i forhold til, det er de voksne, der gælder, ikke? Ja. De voksne opdager det ikke, fordi de er så meget i deres egen traume. Mm. Så det er, altså, og der ser vi så børn 3-5 år efter have så meget skyld over det, der er foregået, som slet ikke har noget med dem at gøre. Men der kom til at være nogle voksne, som lod dem sidde med den tilstand. Ja. Lod dem sidde med de der lidt stivnede lakridstråde, uden at opdage det, uden at mærke det. Mm. Fordi de var fortaget af deres egne tilstand og deres egne følelser. Ja. Og da du talte om det her med det, på det seminar, jeg var med eller til hos dig, der ser jeg for mig, at du havde lavet en tegning med en blå streg, som var skammen, og en tegning med en rød streg, hvor det var, eller også var det byttet om, hvor det var, blev repareret igen. Så jeg tænkte på, om vi lige skal tale om den, før at alle forældre bliver bange for at skille deres børn ud. Ja. Ja. Så hvad, der kan jo også ske noget, efter man har råbt nej eller stop. Okay, okay. Ja. Så hvis der er mest i mig af, at vi to er sammen, ikke? Ja. Det kan godt betyde, at du går ud af døren, eller jeg går ud af døren, men så mødes vi igen bagefter. Så vil det også være sådan, at når bølgerne går højt imellem os, og du for syvende gang har pillet ved den der dose, som så rigtig lækker ud, ikke? 2,5 år gammel, så bliver jeg gal på dig, og så får jeg sagt nej, og så flytter jeg den, og der er lidt kraft i det, for jeg er 8 gange større, end du er. Ja. Og så vil du blive forskrækket, eller så vil du, hvis du er tryg nok, så vil du faktisk protestere. Og så på en måde er den her tur ikke overstået helt, vel? Mm. Vi er stadigvæk optaget af, at der var noget, du gerne ville, og det vil jeg ikke have. Ja. Men at vi er sammen om det, og jeg som den voksne vender tilbage, og på en måde, det kan godt være, at jeg ikke har læst en bog, det kan godt være, at jeg ikke ved en skid om skam. Men jeg kan mærke på mig selv, at du blev lidt for forskrækket. Ja. Og hvis nogen spurgte mig, er det ikke sikkert, at jeg kunne sige det til dig, men jeg kunne mærke det. Ja. Der blev lidt for stille i min trold her. Og det, der foregik mellem mig og hende eller ham. Så det er lige at tage fat, du ved. Og lige trøste lidt, eller lige grine lidt, eller lige pille ved kinderne. Mm. Eller sige, hov, men hvor, du skal ikke pille ved den der krukke med det der flotte låg på. Ja. Fordi så vil tingene blive repareret, ikke? Så vil der være noget, der hedder, og et stop, eller et, det vil mor ikke have, og så noget, der efterfølgende bliver repareret. Ja. Og når vi er i den alder, så har vi rigtig godt af at med hjælp at blive stoppet, og lige trække vores vejr, og reorientere os. Ja. Fordi sin gode væsen, så er skammen på en måde, altså det lille krigstråden er, det er sådan en nødbremse indeni for, går det her? Er jeg en del af flokken, eller er jeg gået uden for flokken? Er jeg begyndt at puste mig op til at være den mest fantastiske i flokken? Ja. Eller kan jeg finde min vej, ligesom nye heste, ind i en ny flok? Ikke? Ja. Og min hund gør det også. Så jeg kan også godt sige stop, eller lade være, og så nærmest griner han af mig, ikke? Så gør han det igen. Og så lige pludselig er han ved at bide i et eller andet, han slet ikke skal bide i. Og så siger jeg stop på en anden måde. Og så stopper han jo også. Hmm.
Så der er også, det, han må også have de der lakridstråde, der stivner. Ja. Eller hvis han er ved at løbe ud på vejen fra en eller anden hundepark eller et eller andet. Altså det virker. Men han kommer så hen med ørerne nede og halen mellem benene tilbage igen. Ja. Og vil have kontakten igen. Han vil have kontakten igen. Ja. Ja. Og på en måde, hvis vi kunne gøre det med, altså hvis vi kunne få børn til at have det udtryk også, så ville der være flere forældre, som opdagede, at de på en måde blev lidt mere hissige, end de egentlig havde tiltænkt. Fordi de også er trætte, og de kommer hjem fra arbejde, og du ved, og de har, det har været en dum weekend, og alt muligt, alt muligt. Det vi har i os, ikke? Ja. Så det, den stop, eller det der brems, jeg har til dig, det bliver lige i overkanten. Mm. Og hvis vi så kunne have nogle børn, som, altså, men det der jo er med de lakridstråde, det er, at alting bliver stille i skammen, og så holder jeg op med at udtrykke, du holder op med at kunne mærke, du kan ikke længere deltage i, hvad der er, der foregår inde i mig. Mm-hmm. Og det kræver lidt af den voksne, ikke? At opdage, det bliver for stille, eller mit barn beder, og nogle børn, de græder helt vildt og bliver fortvivlet, så det er jo på en måde ligesom hunden. Mm. Det var for voldsomt. Ja. Her skal trøstes, ikke? Ja. Og nogen med lidt krudt i, og lidt krop, de protesterer. Mm. Det skal du simpelthen ikke bestemme. Og så bliver de ved, ikke? Ja. Indtil den voksne kan matche, som du siger, du gør det 3 gange. Ja. 2 gange siger du stop. Ja. Der har den sådan, du er da ikke min overhund. Ja. Er du sikker på, at du mener det? Nej, det tror jeg ikke, du gør. Og så lige pludselig er der noget i dig, der på en måde matcher det, din hund har gang i. Ja. Og det der, det er det fornemmeste klaverspil, som vi også har med vores børn. Det er at kunne matche lige præcis den personlighed og den krop, der står overfor os i de brems, som jeg ved, du skal have, for at kunne være en del af den her flok. Ja. Både at kunne stå uden for flokken og have det godt med det, og kunne være inde i flokken og have det godt med det. Mm. Så det dybe, på en måde vil jeg sige, det er en af de største stressfaktorer for os sociale væsener, det er skamudviklingen. Ja. Og hvor nemt den kan gå galt, og hvor godt det går, når den er sådan på en måde, som den skal være. Ja. Og jeg tror ikke, at det er sådan en fast ting. Jeg tror, det er noget, vi gør hele vores liv. Så når jeg så bliver den flok, når jeg så troede, at jeg var medlem i den her flok, og jeg i lang tid ikke har haft det godt indeni, måske har jeg ikke engang helt opdaget rækkevidden af det, så lige pludselig så bliver jeg så udmattet, og så går jeg ned med stress på en måde, så jeg ikke kan deltage i den her flok mere. Mm. Så er der næsten ikke andet tilbage, end at jeg reagerer med skam. Mm. Det er så skamfuldt, og det er sådan et stort værdighedstab. Ikke at kunne det, de andre kan. Ja. Specielt hvis jeg har investeret i det. Ja. Ja, fordi hvis man har lidt for mange af de her stivnede lakridstråde indeni, som man måske ikke har opdaget, så altså, der går jo sådan en masse billeder igennem hovedet på mig, som der er sket i min barndom og så videre. Så jeg kan virkelig godt identificere mig med det der, der bliver sagt stop til mig, og jeg har sådan en fornemmelse af, at alting trækker sig lidt sammen inden i mig, faktisk, og at jeg også, jeg trækker mig lidt tilbage, jeg får faktisk allerede lidt ondt i maven, altså lige nu. Så du kan huske det, din krop kan huske det. Ja, og det som der kommer af den fornemmelse i kroppen, det er, at jeg har lyst til at isolere mig. Men jeg alligevel skal være, jeg skal jo samtidig være en del af flokken, fordi jeg skal jo også, der er jo nogen, der skal passe på mig. Jeg skal jo have noget at spise, og jeg skal også have tøj på kroppen, og jeg skal også i seng. Så jeg er en del af fællesskabet, men alligevel har jeg trukket mig lidt sammen inden i mig selv, og lidt væk. Så jeg tænker, at det var sådan, den fornemmelse, jeg fik i kroppen, da du sagde, at man har gået rundt med det, og holdt det indtil en dag, man går ned med stress. Altså jeg kan næsten mærke, altså den spænding, der har været i det, ikke? Mm. Og at jeg er lidt isoleret, men alligevel er jeg en del af noget andet, men ikke helt. Nej, det er meget, på en måde meget fint, præcist beskrevet. Ja. Så i mit forståelse, så begynder du at kunne spalte en inderside og en yderside fra, ikke? Ja. Så du er stadigvæk en del af flokken, og det er du nødt til at være, og der er også måske også noget, der trives, og så er der noget, der bliver varetaget inden i dig, på din inderside. Ja. Som hvis vi tænker økonomi, så koster det faktisk i kroppen. Ja. Det koster også i stresshormonerne at holde en del af mit landskab isoleret, så andre ikke opdager det. Mm.
Og hvis det så fortsætter, fordi man kunne sige, det kunne godt blive en sårbarhed, ikke? Jo. Der hedder, hvorfor opdager mor og far ikke det? Mm. Eller store søster, eller naboen, ja. Eller onklen. Ja. Hvad er det, der gør, at de ikke picker op, at der er en lille smule forskel? Og der er noget, der er lidt tilbageholdt i mig, hvis vi nu bruger det ord. Hvis nu vi ikke ved, at det er skam. Ja. Vi snakker bare om, at der er noget hos Linda, der bliver holdt tilbage, ondt i maven, koster ja. Lidt, trukket lidt tilbage. Hvis det så ikke bliver opdaget, så byder livet jo på den ene øre til og efter den anden. Ja. Som godt kunne forstærke det mønster. Mm. Og det gør så, at den tillader sig til for eksempel at have det sådan, prøv at høre, nu kommer jeg ikke på arbejde i en uge. Fordi jeg er for træt, og der er foregået noget for længe, jeg har taget for meget overarbejde. Ja. Så nu tager jeg melder mig syg i en uge. Mm. Det kræver jo et vist selvværd, er det ikke rigtigt? Jo. Det kræver, at man synes, man har rettighed til at have det godt indeni. Ja. Og at jeg har et glas med vand, og det er misfyldt. Ja. Og når det ikke er fyldt, så er det mig og dem, der er omkring mig, der sørger for, at det bliver fyldt. Ja. Det kunne godt være, at skammen forhindrer mig i det, fordi skammen bliver næsten sådan en slags grænse til et hemmeligt landskab indeni. Mm. Hvor herinde fortjener jeg ingenting. Ja. Herinde er det min skyld, at tingene foregår sådan her. Ja. Og derindefra vil jeg på en måde aldrig protestere. Mm. Jeg vil finde mig i, og jeg vil holde det ud, og det vil forstærke det hemmelige landskab derinde, ja. Udenord. Mm. Og jeg siger ikke, at det er derfor, så man går ned med stress. Nej. Jeg lægger bare mærke til, at det er en del af det strikketøj, ja. Der gør, at nogle gange har vi svære ved at komme os efterfølgende, fordi vi kommer til at gå for langt. Mm. Det er en virkelighed. Ja. Vi går for langt, for jeg fortjener ikke at sige stop her. Ja. Jeg fortjener ikke at have det godt. Nej. Jo, noget af mig. Mm. Men ikke det, der har rigtig betydning. Mm-mm. Det giver rigtig meget mening. Altså, jeg kan genkende det fra mig selv, og jeg kan genkende det hos mange i min omgangskreds, og også hos klienter. Altså, bare det der med at anerkende, jeg burde faktisk tage en pause, jeg burde blive hjemme, jeg burde tage mig af mig selv. Det er så svært for rigtig mange mennesker. Der ligger et eller andet med, at man skal være derude, og man skal være til rådighed, og man skal vise, præstere. Man kan præstere. Og hvis det er normen, ikke? Ja. Så er der jo også der, hvor jeg nogle gange tænker, hvordan er jeg blevet til en del af den flok, som næsten bare består af få. Som hvor der bliver sagt, mæh, gå til højre, og så går vi alle sammen til højre. Ja. Hvor er den, altså, og det kunne godt være den individualisering, du snakkede om i sidste podcast, eller det der med at sige, toget kører fra mig. Ja. Fordi jeg synes, vi er nemme at gøre noget ved. Mm. Jeg synes sjældent, vi protesterer der, hvor det er vigtigt nok. Ja. Og jeg lægger også mærke til, at nogle af, altså på dagpengekasserne, de åbner, når der er nogle bestemte form for symptomer, folk kan komme med. Ja. Den åbner mere, når det er sådan noget stressrelateret, gående på væggene, ADHD, angst, fobier, end der, hvor det bliver depressivt og kollapset. Mm. Og skamfuldt og stille og uden ord. Ja. Det er ligesom om, at vi kan ikke række ind der, så bliver det mere, at man får mere støtte. Det er ikke sådan helt kun, og alligevel er det lidt, jeg mener det lidt alligevel. Mm. Det er nemmere for folk at få øje på der, hvor folk er bange og er rædselsslagne og ryster. Mm. Og ikke kan sove og få sovepiller og sådan. Men de der dybe slag af at have et hemmeligt land, som har kostet mig så meget, og som, hvis jeg overhovedet skal komme mig her, så er jeg nødt til at begynde. Nogen er nødt til at række ind i det hemmelige land. Ja. Og kigge på dig, eller sanse dig og sige, det kender jeg også godt, det der. Ja. Og så se, om der kunne komme noget ud af det. Den healing, der ligger i der, den tror jeg, vi har rigtig meget brug for. Helt ned fra, når jeg ligger derinde i maven. Ja. Mm. Og så vil stress få et andet, altså stress vil være et andet begreb. Ja. Det er også, altså det handler meget om, at vi skal gøre. Så når vi havnede der, hvor vi kollapsede, så jeg kalder det stresskollaps. Jeg har opdaget, at der er rigtig mange, der får diagnosen belastningsreaktion. Så det kunne være den
officielle diagnose på sådan noget, på sådan en tilstand, hvis det er, man sidder og tænker, hvad er det, de taler om. Men når man er der, så er der jo ikke mere tilbage at gøre med. Fordi stresshormonerne, de har lukket det hele ned. Altså de har lukket forretningen. At nu gider vi ikke mere. Men vi kan ikke mere. Vi kan ikke mere. Mm. Så bare den der impuls til at løfte en arm eller stille sig op, kan være rigtig, rigtig svært. Og alle de tilbud, man kan få fra det offentlige, det handler rigtig meget om, at nu skal du i gang igen. Vi skal have gjort den her borger parat til arbejdsmarkedet. Der er måske noget. Og så skal man møde op et sted, og man skal gøre en masse ting. Ja. Altså, man kan næsten ikke holde ud og høre på det, når man er i den tilstand, nej, at man skal gøre det. Mm. Så hvad er det så, man skal gøre? Mm. Men det, på en måde er det det, jeg mener med flokkene, altså en får, ikke? Ja. Vi er blevet til nogle få i et niveau, altså som drejer til højre. Ja. Og så tænk, hvis vi havde den helt omvendte kultur, der hed os, der går ned med et eller andet, og ikke kan det, vi tror, vi skal. Det er på en måde os, der har sunde reaktioner. Ja. Altså på noget, som er alt for meget, har varet alt for længe, og er på en måde fuldstændig uden logik. Mm. Det er i hvert fald ikke et kropsligt tempo, det her. Nej. Det er, at vi bliver presset mere og mere op i vores hoveder. Ja. Og den der langsommelighed, der kan ligge i at være sammen med ens barn, eller bare mærke græsset under tæerne, når solen skinner, det er blevet væk. Mm. Altså, det er blevet væk. Så hvad skal vi? Hvad skal vi, når vi ligger der, ikke? Ja. Yeah. Ja, hvad skal vi? Hvordan? Nu er vi jo blevet voksne. Eller jeg er blevet voksen i hvert fald. Og det er ikke fordi, der er en mor, der har råbt stop og ikke er kommet hen til mig. Så hvad er det, der skal til, når vi så er blevet voksne? Mm. Og vi skal ind og arbejde med de her tilstande i nervesystemet. Mm. Altså jeg ville ønske, at der var en opskrift. Ikke? Jeg ville ønske, at man kunne sige, når man så er der, så skal man gøre det her. Men det er det, jeg mener med, at det må være... Det må være det vand, vi hver især træder ud i. Det må være den flod, der hedder, hvad skal jeg genfinde af mig? Hvor bliver jeg af? Mm. Hvor blev noget af? Hvad skal det første være, for jeg begynder at komme mig? Ja. Skal det være, at jeg siger til min chef, du skal ikke ringe til mig i min sygemelding? Ja. Du skal slet ikke kontakte mig i min sygemelding? Mm. Skal det være, at jeg skal have nogle andre til det? Skal jeg, altså... Alle de der steder, hvor noget bliver ved med at pire mit fuldstændig udmattede stressresponssystem. Ja. Skal jeg snakke med nogen? Nej, ikke snakke. Skal jeg være sammen med nogen, som godt kender det her? Skal jeg reducere min skamfølelse og min forkerthedsfølelse ved at møde nogle andre i en anden flok? Ja. Som måske er tre skridt foran mig, har været der lidt længere, er begyndt at komme sig. Og som inkluderer mig som en ny. Altså, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad der skal til. Nej. Vi ved alle sammen, hvad man kunne gøre. Men systemet skal jo sige ja først derindefra, hvor udmattelsen er. Ja. Og så bliver det en ny fastekur, eller en ny slankekur. Og noget mere, du skal gøre. Ja. Som ender samme sted med, jeg mislykkes, jeg er ikke noget værd. Se, nu kan jeg heller ikke det her. Og så får skammen fat igen. Ja. Så det er noget, der kommer helt inden for ens nervesystem af. Ja, og ens krop, vil jeg sige. Ja, og ens krop. Mm. Og der er der nogle basale ting, fordi det, der jo er slået i stykker, det er de basale instinktive rytmer. Ikke? Det er søvn, det er sult, det er madindtag, det er varmekulde, det er stofskiftet i kroppen. Ja. Så basalt er der et sted, hvor kroppen er alarmeret, fordi der er for meget tab af noget. Så hvad skulle man kunne starte der? Hvad skal der til, for at det kunne blive lidt rarere? Ja. Tænk, hvis vi havde et sundhedsvæsen, der kom med lækker økologisk mad. Ja. En måned bare, at man fik støtte. Ja. Uden for sin dør hver dag. Ja. Var der en, der havde lavet lækker mad med søde øjne. Ja. Fordi vi orker ikke at få spist ordentligt. Mm. Basalt fornærede os der, ikke? Ja. Så det der med, at vi skal bevæge os, ja, det kunne være, at jeg skal starte med at gå 10 skridt. Jeg skal ud af min hoveddør, rundt om bygningen,
og ind igen. Ja. Og så skal jeg prøve, om jeg kan finde hvile i at lægge mig lidt ned. Ha' en varmedunk, have store sokker på. Hvis jeg ikke kan tåle at komme ned og ligge, så kan jeg måske bare sætte mig og blunde. Ja. Så hvile, aktivitet, ikke? Kulde, varme, lidt mad, der er godt for mig, og så søvn. Mm. Og det er slet ikke sikkert, at alle de systemer indeni får lov til det. Nej. Fordi hvis jeg nu har det sådan, at det fortjener jeg ikke. Eller, ja, lige præcis. Ja, så bliver det ikke bare lige enkelt at gøre. Nej. Så bliver det endnu en ting, jeg ikke kan finde ud af. Ja, for jeg sad og tænkte, overskriften på alt det her kunne være selvomsorg eller selvkærlighed. Mm. Så hvordan passer jeg på mig selv? Mm. Ja. Og hvis jeg nu aldrig har haft nogen, der har vist mig det eller tilladt det, ja, så skal jeg jo på en måde starte på noget helt nyt. Ja. Og så skal jeg måske starte lavt nok. Ja. Du ser det sådan, så det er ikke det hele, jeg skal kunne. Mm-mm. Jeg skal prøve at finde mig 3 tidspunkter på dagen, hvor jeg hviler. Ja. Det kunne være der, jeg startede. Ja. Og så 14 dage efter, 3 uger efter, så kunne det være, at jeg går 10 skridt rundt om bygningen. Ja. Ja. Det er ikke enkelt. Det, jeg mener med, det er som at træde ud i sin flod igen, hvor jeg måske aldrig har været ordentligt, mm-hmm, eller er ved at genfinde det, der er mig her. Ja. Så jeg havde sådan et billede af, dengang jeg havde det rigtig slemt, at jeg skulle passe på mig selv, som om jeg var mit eget spædbarn. Mm. Så jeg blev voksen for mig selv. Mm. Min egen voksen. Den, mit ideal voksen billede. Ikke? Yeah. Så det var virkelig også... Duede det for dig? Ja. Yeah. Yeah, okay. Mm. Altså da jeg virkelig kom ind til det, ikke? Mm. Og nej, jeg skal ikke presses til at spise det der, hvis ikke jeg har lyst til det. Mm. Eller i dag, der har jeg lyst til det, så spiser jeg det. Hvor meget vil du have? Eller når vil du det lige nu? Jamen så prøver vi det. Mm. Så ser vi, hvordan det går. Nå, det duede ikke. Hvad vil du så? Og netop det der med, at man kunne aldrig finde på at presse et lille barn til at gøre alt muligt, mens det græder. Mm. Og man kan se, at det får det værre af det. Så gør vi det ikke. Mm. Så skal du kun åbne døren i dag. Mm. Så kan det være, at du har lyst til at gå ud i morgen. Mm. Ja. Var det nyt for dig i den grad af selvomsorg? Den gang? Ja. Ja. At gøre det på den måde, ja. Mm. Ja, jeg tror faktisk aldrig, jeg havde gjort det før. Nej. Ikke rigtigt. Altså ubevidst, men ikke på en rigtig måde. Og jeg kunne også lidt få dårlig samvittighed, hvis jeg behandlede mig selv for godt. Mm. Er det ikke interessant? Jo. Ja. Så der vil det vil for mig næsten også være sådan en skamgrænse, der hedder ikke for meget. Du skal ikke fylde for meget, eller ja, det skal ikke gå for godt. Eller, altså, det er jo også mærkværdigt. Ja. Og det er sådan en kulturel ting, tror jeg også. Ja. Måske det er sådan helt inde i en eller krigstrådene, der hedder janteloven. Du skal ikke komme for godt i gang. Ja. Men det er det, jeg mener med, at når vi så har et sammenbrud, så hvis vi kan finde ud af det og danser ind og ud af det der, så ender vi jo også måske med at tilegne os nogle andre færdigheder. Mm. Og få generobret noget ind i mig, som er godt for mig. Ja. Mm. Ikke at det bliver til en gave, alt det der selvudviklingsfis. Fordi det synes man ikke, man har. Det kan man ikke, når man er der. Nej. Men der er en, altså, der er en træning eller en læring i, altså, og på en måde også en adskillelse i, når alle de andre siger, at det her er godt. Nu har jeg prøvet de her 7 bøger, og så har jeg prøvet de her 3 mindfulness, og de virker ikke på mig. Nej, fordi der er noget andet, der skal foregå først. Mm. Og hvad er det? Ja. Hvad er det? Lige præcis. Og så er der jo også noget omkring, som du også skriver i din bog, det tredelte nervesystem, og du taler også lige lidt om det, før jeg tændte optageren, det der med at komme ud og være, se andre mennesker. Fordi man kan sige, at skammen bor jo i isolation. Yeah. Kunne du tænke dig at sige bare en lille smule om det tredelte nervesystem? Ja, måske jeg får lyst til bare lige at lave en lille krølle på det, der hedder, at vi har et nervesystem, som er designet til at tage sig af, hvis der er noget, der opleves farligt. Ja. Og det kan være, at jeg ligger inde i mors mave, og der er en forgiftning,
Så det der, altså, mit miljø er farligt. Mm. Jeg kan komme ud, og så kan der ske nogle ting. Jeg kan blive med i en bilulykke, hvor en dør, så er det også faktisk død. Der er mange ting i vores liv, som kan tænde den del af vores nervesystem. Ja. Og jeg har en formodning om, at det, vi laver i vores tilknytning, som omfatter skam, det kan tolkes lige så farligt som en bilulykke, eller en forgiftning, eller det er bare en relationel ting. Så vi kommer til at undervurdere, hvor meget skam i virkeligheden betyder. Og at det koster nøjagtigt lige så meget energi, som det, jeg har været ansat et dårligt sted i 2 år. Fordi det er skjulte kræfter, og det er et spøgelseslandskab, der lever og holder mig væk fra både mig selv, men også fra andre mennesker, og den kærlighed, der kan være i det, og den på en måde fornemmelse af at blive inkluderet i flokken. Så det er faktisk meget truende, det man skal. Og det er ofte, når det er uopdaget eller ikke reguleret, eller på en måde en fælles stemning i en familie, så koster det, uden at vi ved, at det gør det. Kunne vi bruge billedet med de stivnede lakridstråd? Så en stor del af den dybe, sanselige, instinktive del af mig, som bliver skabt sammen med mor og på lidt på afstand sammen med far, ikke? I hans biokemi gennem hans sæd, men også i hans resonans, hvis han er der endnu eller ikke er der. Mm. Det er jo hele tiden os tre, ja, der er noget med, ikke? Og så er der en storebror eller store søster, men det er os tre, der er noget med. Der er en del af min allermest, nogen vil kalde det primitive, for mig er det et godt ord, det er ikke et dårligt ord. Der er nogle af de der lakridstråde, de er aktive allerede, for jeg er 5-7 uger gammelt. Jeg er ikke engang foster endnu, jeg er celledeling. Wow. Så den dybeste del af vagusnerven, den ved i dybet noget om det her med dybt, dybt indenfra sikkerhed. Ikke tryghed. Sikkerhed. Er jeg i sikkerhed? Er jeg i live? Er der nok næring til mig? Altså, det er sådan meget dybt sted. Så udvikler den sig, fordi alting går lynhurtigt derinde, når jeg ligger først i min celledannelse, og så bliver jeg til et foster, ikke? Så kommer jeg til at ligne et lille menneske, eller er et lille menneske, og så dukker jeg ud. Og i det øjeblik, jeg bliver født og dukker op, så er der en stor del af den vagusnerve, som kan noget helt andet. Mm. Men det er samme lakridstråd. Det er samme lakridstråd. Så men i det øjeblik, jeg kommer ud, så bliver den sådan meget mere optaget af, hvad er du for en, og hvorfor nogle udtryk har du der i dit ansigt, og hvad gør dine øjne, og når du snakker, ikke? Snakker du så på en måde, så uden at jeg ved det, at jeg kan mærke det, du siger? Eller er din stemme sådan helt monoton og smal og stram og pipende? Ja. Eller enormt dyb? Og alt det der, det er sådan sladder om, hvad er det, der foregår følelsesmæssigt inde i dig og inde i dig sammen med mig? Ja. Så den del af lakridstråden, som bliver aktiv, når jeg så kommer ud og bliver født, og voldsomt i hvert fald de første 3 måneder, den er meget optaget af, hvad tilknytning mærkes som. Mm-hmm. Mærkes som. Og en af de ting, så giver det mening, det der med, den forbereder sig på en måde på det med skammen. Ja. Den har først brug for lakridstråden at vise sammen. Mig, mor og far, og gerne storebror og storesøster. Og når jeg så bliver lidt større der, 12-24 måneder, hvor jeg begynder at kunne kravle, gå og på en måde nærme mig verden i en større omfang, så skal de lakridstråde du igen. Ja. Det er der, hvor stoppene skal komme. Og de stop skal komme, så de på en måde ryster lidt min vagusnerve. De ryster helt ind i dybet. Også helt ind i min graviditetsting der. Det her med stop, og er du med? Mm. Eller er du udenfor? Så hvis stoppet er godt, fordi stoppet er i kontakt, men det skal sættes til stoppet, og så stopper du. Mm. Så kommer jeg til at lære noget om at være en del af den flok. Jeg hænger sammen efterhånden, som jeg vokser og får flere kræfter. Mm. Hvis stoppet bliver for voldsomt, så bliver jeg simpelthen så forskrækket, så jeg kommer ikke ud derfra igen. Mm. Og så bliver de første fibre skabt til det her hemmelige land af noget, der foregår på min indre side, som ingen ved. Eller jeg kan risikere, at mor og far synes, jeg er helt vildt fantastisk, og de sjældent stopper mig, fordi så det kræver også noget af dem. Og så bliver jeg på en måde en lille brud, der bliver selvoptaget, som når jeg kommer hjem til for familie, så siger en 6-årig til mig, prøv at høre, Ulla, her er det mig, der bestemmer. Okay, ja. Ja, her er det mig, der bestemmer. Og det mener vedkommende helt. Altså, ja. Klart og realistisk. Ja. Så der er på en måde noget, der ikke bliver placeret, som det skal. Ja. Også via de der instinktive tråde. Mor og far orker ikke, kan ikke, ved ikke.
bliver bange for at tage den tur, der hedder du og jeg. Det er jo på en måde kræfter, ikke? Jo. Der skal mødes her. Ja. Jeg skal ikke dominere dig for meget, men jeg skal have sat en grænse for Nixto. Og det skal jeg på en måde ture om og om igen til alle krigsråden derinde ved, hvad det er, jeg mener. Og når du så bliver 14, trold, og du ikke ser mig længere, fordi du er i gang med dine venner, og der er du ude i flokken, så skal jeg bo inde i din lakridstråd, helt ned i dit maveskin. Sådan, så når du får lyst til at stjæle, fordi det er der tre andre, der også gør, og det er lidt hipt, og det er også lidt farligt, og der kommer god kemi af det, så skal du kunne huske, at du og jeg har haft tilpas mange ture der i det landskab, til at du husker mig selv, om du gør det. Eller så husker du mig, og så lader du være med at gøre det. Så den socialisering, der ligger her i din lakridstråd, den har jeg været med til, fordi jeg har investeret mig herfra. Mm, så det er faktisk en socialisering også. Skam er en kraftig floksocialisering. Og jeg kan på en måde, i mit stop, kan jeg kaste min betydning ind i din lakridsnerve. Så jeg bor der sammen med dig. Så kan du protestere, synes jeg er en idiot, men jeg bor der. Og jeg har vist dig noget om, hvad jeg synes omkring værdier og normer og etik. Det er den gode del af skam. Det er der, hvor det bliver sat en grænse for min flok fornemmelse, ikke? Ja. Men der, hvor den bliver smertefuld, det er, hvor den bliver for voldsom, eller jeg ikke hurtigt nok bliver taget ud af den igen, der kommer den til at lave et indre landskab af isolation, som jeg bruger så meget energi på, at du ikke opdager. Og det vil jeg sige er en af faktorerne for, at vi kommer til at gå langt senere hen i vores liv. Det er, at skammen på en måde har levet der, uden at nogen har opdaget. Jeg fortjener ikke et godt liv. Jeg fortjener ikke at få lov at sige nej, når noget er ubehageligt. Jeg ikke overvejer engang at sige, det bryder mig ikke om det, du gør. Det er for skamfuldt. Man kan vel næsten sådan tænke også, at det, at man kan blive hørt i den her, eller kan blive, for at bruge sådan et terapeutisk udtryk, spejlet i den her tilstand, kan vel egentlig være noget af det, som kan være vejen til at komme ud af det. Ja, det vil jeg påstå. Så det er i hvert fald også det, som der har været mine tanker med os at tale om det her. At der sidder nogen og lytter til det, som måske også kan genkende sig selv i det. Mm. Og allerede der kan der være en trøst, tænker jeg. Yeah. Tror du ikke det? Det tror jeg. Ja. Meget fint udtrykt. Ja. På en måde kunne man sige, der får vi jo så en invitation fra en flok fornemmelse igen. Ikke? Ja. Vi får en fornemmelse af, at der er andre. Specielt hvis jeg gik i mange år og skulle have nogen til at hjælpe mig med min dybe skam. Ikke? Og der var rigtig mange søde mennesker, Linda, som sagde til mig, det skal du ikke skamme dig, Ola, det var slet ikke din skyld. Og jeg lagde mærke til, at det lød godt, men det jeg registrerede, det var, at det sted, hvor min inderside levede sit isolerede liv, der gjorde det nul forskel. Som en nul forskel. Det kunne bare i virkeligheden få mig til at føle mig endnu mere som idiot, når jeg gik derfra. Fordi jo, det hjalp jo ikke. Nej. Det hjalp jo ikke. Det gjorde det jo ikke anderledes. Ergo, så måtte det være mig, der var noget galt med. Det var aldrig, at det var den anden. Nej. Og det har lært mig, det er, at hvis jeg skal være sammen med skam, også skam, som bor i kroppen og som er ordløst, så sætter jeg mit tempo ned, og så prøver jeg at finde den adgang til mit eget skamlandskab først. Ja. Så jeg bliver på en måde mindre optaget af dig. Jeg bliver optaget af, hvad sker der, hvis jeg placerer mig derinde sammen med dig. Og det dur, fordi så er der... Det er det, jeg mener med, at vi har medfødt det der fornemmelse af floksocialisering. Mm. Så jeg tænker, jeg tror, der sker noget på et meget dybt plan, der hedder Gud. Nej, der er en til her i Sahara. Det eller ligner eller Sahara, ikke? Ja. Kun med kaktusser. Gud, der er en til her. Ja. Og så kunne vi prøve at lægge mærke til, hvis vi ikke skal skynde os for hurtigt, og ikke for mange ord. Ja. Ikke for meget historie. Kunne vi prøve at lægge mærke til, hvad begynder at åbne sig, eller hvad bliver nysgerrigt, eller hvad bliver lidt varmt? Mm. Kan også komme lidt kvalme. Og det er jo virkeligheden på en måde gentagelsen af det, der skulle have været dengang, ikke? Hvad hedder hovedtråd? Det blev lige lidt for voldsomt. Jeg er sur i dag, så jeg blev lidt aggressiv. Det var dumt. Skal vi sætte os her og ryste sammen? Ja. Kunne man sidde her og ryste lidt, eller kunne du gøre noget med dine arme sammen med mig? Kunne man ikke gøre et eller andet, ikke? Så man kunne lande igen. Ja. Det er jo ikke sket. Det giver mig et mere en større forståelse for alt det, der sker i vores krop, og også hvor komplekst det er. Sådan, også når du sidder og fortæller om det, er det som om, der er noget, der rører sig inden i mig.
Altså, jeg kan mærke, at der er en masse ting, der bevæger sig inde i min krop. Også i min. Ja. Er det rare ting, der bevæger sig? Ja, altså fra før, hvor at jeg kunne mærke sådan lidt en sammentrækning herinde, så er det som om, der er noget, der bliver mere blødt, og det rykker så også lidt rundt på sig selv. Nu kan jeg også mærke, at jeg bliver sådan en lille smule svimmel. Okay. Så ved jeg, at jeg skal sætte mit tempo ned. Ja. Og det sjove var, at du sagde, nu kunne det godt, du sagde noget med spejling, ikke? Det kunne godt være, det blev lidt for meget terapeut ord. Ja. Men på en måde, da du sagde det, så skete der jo også noget i det, vi snakkede om. Jeg satte også mit tempo ned. Ikke? Og det, der var interessant, det er jo det her med, at vi ikke bare synes, vi skal fikse skam. Men at skam er en relationsting, og det er en flugtting. Så på en måde kræver det, at vi investerer os selv derinde fra os. I stedet for, at det er noget, der skal fikses. Jeg skal sidde her på min psykologstol, og så skal jeg forholde mig til, at du har det sådan. Det er også godt i nogle niveauer. Men ikke, når vi snakker om dyb skam. Og ikke, når vi snakker om skam koblet ind i stress. Og udmattelse. Ja. Og på en måde en fornemmelse af at være udenfor. Og derfor kan vi heller ikke bare skrive en liste om 10 gode råd til at komme ud af skam. Nej, eller 10 gode råd til at komme ud af stress. Ja, lige præcis. Men vi kan prøve, om vi sammen kan finde ud af noget. Ja. Og så jeg tror, så længe vi ikke er døde, Linda, så længe vores krop ikke er død, så er vi i live. Ja. Og så ligger den der flod mulig at træde ud i. Ja. Vi skal bare opdage den her. Rigtig godt billede. Mm. Okay, Ulla, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du vil komme her og tale om skam af mig. Det er meget meningsfuldt. Ja. Det har været ligesom, det har været godt og vigtigt og meningsfuldt. Og det har skiftet. Ja. Det har skiftet i kontakt og ja, hvor det kom fra. Så det har været meget dejligt. Ja. En lille rejse. Nemlig. Ja. Så også tak for mig. Tak fordi du lyttede med til samtaler om stress. Og husk at dele samtaler om stress. Samtaler om stress er usponsoreret. Og det betyder derfor rigtig meget for mig og alle, der deltager, at så mange som muligt hører samtaler om stress. Så del den på de sociale medier, send det til din ven eller din mor. Du kan også abonnere på samtaler om stress. Derved øger du chancen for, at andre finder den. Og endelig kan du give samtaler om stress en anmeldelse fra det medie, du nu lytter fra. Hvis du har spørgsmål til stress, til traumer, til belastningsreaktion, udbrændthed eller angst, så er du velkommen til at skrive en mail til mig. Og så vil jeg svare på spørgsmålene i en kommende podcast. Du skal skrive til mail@lindaklodprestholm.com. Linda Klod Præstholm er i et ord, og æ er med a-e, så jeg staver det lige for dig. LINDAKLODPRAESTHOLM.com. Og så kan du læse meget mere om stress og behandling af stress på hjemmesiden behandlingafstress.nu. Følg mig på Instagram under stressbehandling, eller find mig på Facebook under Linda Klod Præstholm /behandlingafstress.nu. Pas på dig selv.